og vi modtager pakken til den leverer. Enten hjemme hos dig, eller til vores mange posthus og pakkebokser over alt i landet. Og snor, vi forbinder hele Danmark. Vidste du, at Unibet tilbyder alle nye kunder op til 1000 kroner i velkomstbonus? Det vil sige, indbetaler du 1000 kroner, så får du 1000 kroner i bonus, så du har 2000 at spille for. Vi ses til masser af underholdning hos Unibet. Kun for personer over 18, regler og vilkår gælder. Den nye store hvor du kan finde gavedeer til dig selv eller venner og familie. Og fordi det er sommer, er vi gået sammen med Nova om at give dig chancen for at vinde enten 1000 kroner til Ønskesyens gavekort univers eller hele din Ønskesyen ønskeseddel op til 20.000 kroner. Det eneste du skal gøre er at melde dig til på dit sommerønske.dk. Lige nu i Rema 1000. Rema 1000 Øst i Skiver. Midt eller mellemlæret. Med eller uden kom. Kun 15 kroner per pakke. Rema 1000. Meget mere discount. Det her er med Erika J. Singlen er lige udkommet i dag, eller Stranger to the Night. Nu får du på live her i Google. Værsgo. I'm not afraid to die.
Fantastisk. Erika Jane live i Gunova Strangers in the Night. Helt ny sang, som lige er udkommet i dag. Fornøjelse og have besøg af dig. Ja, jeg får lyst til også lige at være lidt kropperdagtig og ride en tur ud over. Lige, ja, så er det lige. Vi skal hen over bordet og sådan noget. Der er fedt nummer, fedt tekst. Og, ja. Altså, jeg tænker, hvis jeg var din kæreste, så ville jeg sidde og tænke, nå, hvad er det for meget, det betyder? Ja, det kan jeg rolle til. Nå, ja, det kan jeg da også. Ja. Ja, tak. Godt så mundt i mødlen. Erika Jane, altid en fornøjelse, og vi glæder os over, at vi kunne få lov at bruge lidt fag sammen med dig. Altså tak. Det er altid så hyggeligt. Du synger så fantastisk. Ja, som en engel. Åh, stop. Ja. Jakob Råd er faktisk med os fra Odense-studiet. Hej Jakob. Godmorgen. Godmorgen. Min første sang i dag, den hedder Perfect Strangers. Er det rigtigt? Så det er ja. Lidt det der med det fremmede. Ja, det, der, har det. Ja, det er godt, at det er både musikalsk, du skal have det i dag. Mm-hmm. Ej, hvorfor det? Det er jo fredag. Det er fredag. Hvorfor, det er ikke første gang, jeg er nede i den sti i dag. Nej, jeg ved ikke, hvad der sker. Jakob, god fornøjelse. Der er Nova-generationen i Countdown på lyden af i dag. Den bliver 10. Og en Countdown-klassiker der også er den ekstra fredagsang, jeg har. Det er altså helt lækkert. Det er helt 90'er, den sang, vi skal have i dag. We love it. Det er ham, som har lavet et par dår, men det er ikke den. Nå. Og Erika, det er klar til at rent takke det ud af. Jakob i radioen om lidt. Vi er tilbage igen mandag morgen, når klokken den bliver 6. Skorpe Special i weekend. Så siger vi bare, at det er god weekend til alle. Vi høres ved. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world ends. And tonight has
og universitets- og danske kommuner. Han beskriver trøjreglementet som ganske vidtgående og siger, at det kan være en krænkelse af ytringsfriheden. Selvom over halvdelen af os har fået to stik mod coronavirus, er det måske ikke helt færdigt, men alligevel data fra Israel viser, at dem, der allerede blev vaccineret i december og januar, nu bliver smittet. Beskæftigelsesminister Peter Hummelgaard til ordfører på Christiansborg. Og det glæder Camilla Gregersen, som er formand for Dansk Magisterforening, så over. Jamen, jeg er da utrolig tilfreds med, at EU-kommissionen har sagt god sådan en model, jeg anbefaler, nemlig at barselsreglerne bliver lavet for forældrene, der lige stillet efter fødslen. Så altså, jeg kipper med flaget og knapper lidt kastanje op. I anledning af, at LGBT plus Danmark-miljøet fejrer World Pride i disse dage, har de uddelt en meget fornem pris. Landstræneren for det danske herrelandshold i fodbold, Kasper Julemand, er blevet tildelt prisen Årets Laks. Landstræneren modtager prisen, fordi han under sommerens EM i fodbold blandede sig i debatten om brugen af regnbuefarver på stadions. I menu har vi rigtige slagtere. Ikke papskilte, der prøver at ligne. Lige nu, to stykker altså kort 89,95. Regnbuls 20 kroner og 15% på al økologisk frugt og grønt. Menu, min ånder er mad. Axel? Ja? Laura? Hvad skal tøj og passe sin lillebror? Lukas? Han er jo begyndt på at få drik. Sofie? Hun er blevet gravid. Viva? Hun skal jo giftes. Jamen det blev jo lidt før sommerferien. Ej, det var Mathilde. Stop. Jeg kan ikke det her. Det her sker alt for mange steder i verden. Børn bliver giftet bort eller tvunget i arbejde. Plan Børnefonden har en plan, der sikrer, at flere børn kommer i skole. Vi sponsorer hos Plan Børnefonden. Det er jeg. Ønskeskyen.dk og Nova giver dig hver dag chancen for at vinde 1000 kroner til Ønskeskyens gavekort univers. Det eneste, du skal gøre, er at tilmelde dig på dit sommerønske.dk. I får tør at være med en del sol, og i resten af landet perioder med nordsol de fleste steder, men også længere perioder med skydevær med mulighed for enkelte byer og især til Nordregionen. Med Jakob. Og fredag formiddag er landet, og vi er klar til at præsentere en masse gode sange for dig i dag. Og jeg tænker, at vi bare skal lige her, hvis du gerne vil med på vores musikalske tidsrejse, hvis jeg rigtig vil med lille times tid. Efter klokken 10 år, at jeg giver dig Nova Generationens countdown til lyden af dag. Med sangen fra 2011 til 2021. En sang fra hver årsdag. Nu åbner vi programmet med Jonas Lund og J.P. Stuber. Det her er Perfect Strangers. Det her er Nova Generationen.
lytte til os via appen, den hedder Rappendag, hvis det er, at I sidder i de fingerskoller hjemme og har radiotjenesten. The Kid LAROI og Justin Bieber har lavet et fedt nummer sammen med Stay, og det spiller jeg for dig lige efter Kesha og TikTok. Stay for the Kid LAROI og Justin Bieber.
Jeg hedder Jakob, og jeg spiller clean band med Anne-Marie, for der er med noget med sangen Rockabye, og så skal vi høre det gode nummer fra Andreas Oddbjerg, som hedder I morgen er der også med. Forestil dig i morgen, hvor du får det her ved. Du er blevet 15.000 kroner i jer. Hvordan reagerer du? Sådan her? Ja. Eller sådan her? Der med i kommunens 5 ord 15.000 kroner. Alle hverdage kl. 7.30. Send en sms med teksten 5 ord til 12.20. Det koster 5 kroner. Læs meget mere på radioplay.dk/nova. 5 ord 15.000. Du sagde ja tak til det hele. Alle hverdage kl. 7.30 på Nova. Nu kan du få barista-kaffe uden at studere din bil. Gå forbi med Drive og få en mellem cappuccino til kun 26 kroner. Med café, barista-kaffe til hvad det burde koste. Fås i udvalg. Tid til sommertip. Marinér grøntsagerne, inden de kommer på grillen, så slipper de bedre uden kamp. Prøv det af med peberfrugt eller courgette, som vi denne uge har til 5 kroner stykket. Vi har også en helt fersk dansk kylling til 25, en ramme faktisk Kondi, Pepsi eller Nicolini til 68 kroner, og 6 flasker Canaria Gaume, Michel Armand Bovet eller Crystal Blush for 299. Vi ses i Superbrugsen og Kvitti. Vaskemaskine kun 1595. Opvaskemaskine til 12 kuverter kun 1995. Vaskokyle fryseskab kun 1595. Følg os på Facebook. Harald Nyborg. Altid lave priser. Hej. Med Elgiganten Erhverv kan du få den hjælp, der passer dig bedst. Du kan få en personlig kontaktperson, shoppe online, ringe til os, eller bare komme forbi butikken. Vi står til rådighed, hvor og hvornår det passer dig. Velkommen til Elgiganten Erhverv.
Fyld kurven i Fakta med lave priser og god kvalitet hver dag. Der er for eksempel kurvepålæg til en flad tier. Og godmorgen juice for kun 15. Du får også brød mysli fra Coop til 18. Og 700 gram dansk barbecue kyllingebryst til 39. Husk, at du med skat og betalt kommer hurtigt og nemt gennem butikken. Fakta. En del af Coop. Det her er Nova Generation med Jakob Borup. Og i dag er det også Demi Lovatos fødselsdag her den 20. august. Du lytter til Nova Generation, hvor jeg giver dig Andreas Oddbjerg, og i morgen er der også en dag lige om lidt, så du er Pink Bandit og Anne Marie. Wants a life for a baby, all alone, no one will come, she's got to save him, she tells him who he loves, no one's ever gonna hurt you.
I morgen er der også en dag. Andreas Oddbjerg fik på Nova-generationen, og vi har Nova-generationen countdown til lyden af i dag efter kl. 10 med sange fra de seneste 10 år. Den gode playliste her til din fredag formiddag. Og i en af dagene i den her uge her har Dennis blandt andet nok ikke lagt skjul på, at han har et main crush på Mads Langer, som også er aktuel lige i øjeblikket med blandt andet hans single Lightning. Men det her med at være main crush på en mand, det var altså en lille ting, som vi talte om i morgen. Jeg kan godt få mig, da jeg modtog for min Brides 2021, for at jeg er jo den mandlige udgave. Hvis du har lyst til at høre mere på Nova, så er der masser af podcast fra i denne uge. Dem finder du på Radioplay-appen og via Radioplay.dk/Nova. Og på søndag udkommer blandt andet en helt speciel podcast, hvor at Nova taler med Miki fra Liga, som også er ude med musik, der har været forbi forleden dag. Og der talte de om nogle mange vigtige ting, og også nogle ret store ting i livet. Så jeg synes, du skal høre den podcast, der udkommer på søndag med Nicky fra Liga. Nu er der Siri og Mirror, og så har jeg nogle Five of Christina Aguilera med Loops Like Jagger. There was a night, I think you met me, it was strange, I knew it. I felt enough, and you were someone to remind me where you used to be. It had to break, I had to go, 'cause it took me walking away to really know. Feels like you're with me. I'll make you believe I'm
how to make me smile. Take control of me this for the night. If I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Dansk kylling til 25, en ramme Faxe Kondi, Pepsi eller Nicoline til 68 kroner, og 6 flasker Canaria Gold, Michel Armand Vaudrey eller Crystal Blush for 299. Vi ses i Superbrugsen og Kiki. Inden for garantien! Du købte den maskine for 2 år siden kl. 12.03. Ja. Klokken er nu 12.04. Desværre, du garantien går ud. Det kan jeg starte 4-årsgaranti på den maskine der. Det er sandt. Det er service. Der er rig, og så er der Eurojackpot-rig. Fredag er der hele 63 millioner på højkant.
Og husk, du kan spille Euro Jackpot i Lotto App for personer over 18 år eller blive kongen. Spil med omtanke. Lige nu på Rema 1000. Frit valg, kun 10 kroner per bakke. Rema 1000, meget mere discount. Hos Tele finder du Danmarks største udvalg af brillestel. Lige nu har vi sommersalg, hvor du får 25% på alle solbriller og op til 70% på alle brillestel. Også de store mærker. Til sommersalg hos Tele er der noget at vælge imellem. Vi ses hos Tele. Vi er nok mange, der er glade for, at ungerne ikke har svensk i skolen. Men de kan jo godt have lidt svensk med i madpakken. Håbens solstykker eller jeg vist fuldkornsklimmer er svensk variation i en dansk madpakke. Håben saftig til sidste skive. Ønskeskyen.dk er din digitale ønskeseddel, hvor du kan finde gavedeer til dig selv eller venner og familie. Og fordi det er sommer, er vi gået sammen med Nova om at give dig chancen for at vinde enten 1000 kroner til Ønskeskyens gavekortunivers eller hele din Ønskeskyen ønskeseddel op til 20.000. Det eneste du skal gøre er at melde til på ditsommerønske.dk. Så er der sommertilbud fra Harald Nyborg. 24 rullers toiletpapir kun 39 kroner. Trailer kun 3295. Træbriketter cirka 10 kilo kun 14 kroner. Vind lækre præmier på haraldnyborg.dk. Harald Nyborg. Altid lave priser. Fyld kurven i Fakta med lave priser og god kvalitet hver dag. Der er for eksempel kogepålæg til en flad tier. Og godmorgen juice for kun 15. Du får også brød mysli fra Coop til 18. Og 700 gram dansk barbecue kyllingebryst til 39. Husk, at du med scan og betal kommer hurtigt og nemt gennem butikken. Fakta. En del af Coop. MG er for alvor tilbage i Danmark. Nu med en veludstyr plug-in hybrid med en elektrisk rækkevidde og op til 52 km. Glæd dig til køre. Få en personlig kontaktperson. Shoppe online. Ringe til os. Eller bare kom forbi butikken. Vi står til rådighed, hvor og hvornår det passer godt. Velkommen til Elgiganten Erhverv. Hverdagen behøver ikke være så svær. I Aldi får du sulig pulled pork eller spareribs for 35 kroner, en stor tæt skæreost for 50'er, eller en liter vegan-tang plantedrik for kun en 10'er. Aldi, kom hjem for mere. Hej, det er Gunnar med mig, Christina Signe og Dennis. Der er noget magisk på vej i vores program i næste uge, for vi vil sige fortælle dig, du kan vinde en tur. 4 personer med alt betalt til Disneyland Paris. Det kræver, du lytter med i næste uge, for at gøre på vores allerede mandag. God weekend! Hej! Godmorgen, alle hverdage fra 6 til 9. Det er Nova-generationen med Jakob Mork. Inden jeg kommer til at få vores gangdown classic-sang, det er en god 90'er-sang, jeg har fundet frem i dag. Og så skal vi altså også med en ny musik. Lige om et øjeblik fra en stor artist, og hvem det er, jeg har fundet frem, det bliver først afsløret i studiet.
I've been trying.
Thank you.
Classic. Det var Sash og Tina Carstens med Mysterious Times, og så sætter vi gang i Nova Generation Countdown til midten af i dag om et øjeblik med en god sang fra 2011. Programmet præsenteres af 3F. Altid tæt på dig. Og at vise køkkener, dansk kvalitet i gode materialer og stilrent design. Og en update på de seneste nyheder får du her fra Signe. Telefonerne på veterancenteret har ikke været lige så rødglødende, som de forventede efter Taliban overtog magten i Afghanistan. Centeret frygtede, at hændelsen ville få langt flere tidligere udsendte soldater til at søge hjælp. Men fra mandag til onsdag har der kun været 7 henvendelser. Og derfor nedruster centret nu til normal bemanding igen. Anne Sehausen Hansen, som er chef for militærpsykologisk afdeling hos veterancenteret, fortæller dog, at henvendelserne sagtens skal komme senere. Nu har vi så gået grublet over det, inden de kontakter os. Og jeg vil sige, at hvis der er sådan, at man har gået med det nogle dage, og ikke rigtig selv kan få det på plads, så skal man egentlig ringe og bruge os. Flere af os kommer i job efter en hård tid med stor arbejdsløshed under coronakrisen. For 5. måned trækker de antallet af beskæftigede på arbejdsmarkedet, nemlig antallet steg med 25.000 i juni, og dermed er rekordhøje 2,9 millioner i job. Det viser tal fra Danmarks Statistik. Stigningen betyder desuden, at der er 60.000 flere i job, end før corona kom til landet. På landets udgange har en hjemmeværet råb om hjælp, men nu vil Socialdemokratiet afsætte flere midler til området, så både gravide og jordmødre kan føle sig trygge. Det siger Socialdemokratiets familieoverfører Camilla Fabricius i et interview med TV2 Østjylland. Flere fødeafdelinger er i forvejen presset til det yderste, og antallet af fødsler forventes endda at stige med 20% frem mod 2030. Og så er der muligvis gode nyheder til politikeren Morten Messerschmidt fra Dansk Folkeparti, som ellers blev idømt 6 måneders betinget fængsel for dokumentfalsk og svig i sidste uge. Politikeren mener, at dommeren var inhabil under retssagen, fordi han har trykket syns godt om eller kommenteret på negative opslag om politikeren og partiet. Og Messerschmidt står muligvis med en god klagesag. En tidligere dom viser nemlig, at ageren på sociale medier i høj grad kan være medvirkende til, at en dommer kan erklæres for inhabil. Fødselsdag er forkælelse og forløsning. Kom til fødselsdagsfest i Bilka og få lige på rublerer i tippelbox til 199, en kasse Carlsberg eller Tuborg til 90 kr., 6 flasker Il Capo Lavoro af Passimento til 249, og medlemmer af Bilka Plus for Kærgården økologisk smør til 10 kr. Vi ses til fødselsdagsfest i hele Danmarks Bilka. Kom til kæmpe udsalgsudspurt i Drømmeland. Fredag til søndag i denne uge er der stærke tilbud på alle vores senge. Spar for eksempel 25% på alt fra Auping og 40% på alt fra Nexus. Finansier din seng i kan spare 20% på alle vores lækre måltidskasser. Nemlig.com. Hvad nu, hvis du væltede væggen til køkken? Eller fik lavet badeværelse med jacuzzi, der hvor soveværelset er nu? Gør boligidéerne til virkelighed med et byggelån fra Expressbank. Lån op til 300.000 kroner til en yderst attraktiv rente. Og giv din bolig det løft, du drømmer om. Ombygningen starter på Expressbank.dk. Hverdagen behøver ikke være så svært. I alle de år, gulligt på et pork eller spørgsmål for 500 kroner, en stor skæreost for en 50'er, eller en liter vegan samt plantedrik for kun en 10'er. Aldi, kom hjem med mere. Ønskeskyen.dk og Nova giver dig hver dag chancen for at vinde 1000 kroner til Ønskeskyens gavekort-univers. Det eneste, du skal gøre, er at tilmelde dig på ditsommerønske.dk. Fyld kurven i Fakta med lave priser og god kvalitet hver dag. Der er for eksempel kogepålæg til en flad 10'er. Og godmorgenjuice for kun 15. Du får også brød mysli fra Coop til 18. Og 700 gram dansk barbecue kyllingebryst til 39. Husk, at du med skat og betalt kommer hurtigt og nemt gennem butikken. Fakta. En del af Coop. Været præsenteres af måltidskasser fra nemlig.com. Vendsyssel får job hver dag med en del sol, og i resten af landet perioder med nogen sol de fleste steder, men også længere perioder med skydevejr med mulighed for enkelte byer, især i den sydvestlige del af landet. Temperaturer op mellem 16 og 20 grader. Programmet præsenteres af 3F. Altid tæt på dig. Og at vise køkkener, dansk kvalitet, de gode materialer og stilrent design. Velkommen til Nova-generationen med Jakob Mårum. Countdown til lyden af i dag. Og så er vi klar til fredagsudgaven af vores countdown til lyden af i dag. Hele vejen frem til klokken 11, så kommer du til at høre god sang, som er udkommet inden for de seneste 10 år. Vi tager en sang for hvert årstal, og vi starter i 2011, og i dag er det med gruppen Gym Class Heroes. Og de fik forsanger fra Maroon 5, Adam Levine, til at lægge vokalen også på den her Stereo Hearts. Nova-generationen 2011.
on to stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, oh. Make me your radio. And turn me up when you feel low. This melody was meant for you. So sing along to my stereo. Class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? They give me hands, you can try me, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. This is the last girl to play me, left a couple cracks. I used to, now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. Hey, if I'm the only one to know to make you understand, I sing a song and in the ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. And my heart's a stereo, the only place for you. My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, oh. If I was an old school 50-pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries. Appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hand. Just keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's stereo, the only place for you. But I still wake up, I still see a ghost for Lord.